Men sådan rent uddannelsesmæssigt, så starter det jo, i dag der er det oftest med en gymnasiel baggrund. Ja. Tidligere har det været alle, der egentlig har kunne komme ind. Dengang jeg blev uddannet, der kørte man jo både afhjælp og dyreredning og brand og ambulance. Ja. Og i dag der er man så enten det ene eller det andet. Så der er man uddannet specielt til at gøre ambulance. Så man har heller ikke rigtig nogen break i det. Hvis det er sådan, man synes, at det hele har været noget træls noget og grimt og alt muligt andet, så bliver man stadigvæk egentlig, så man er sådan lidt nødt til at have clearet med sig selv, tror jeg, det her det er noget. Ja. Men i hvert fald så er i dag en gymnasiel baggrund. Og det er egentlig fordi, man satser på, at folk man skal læse lidt mere, når man bliver behandlet, man skal læse lidt mere, når man bliver rammet, hvis regionen forlangt. Og så har vi alle vores instruktorer, som kan. Vi har mange instruktorer, og de ændrer sig hele tiden. Vi har lige haft en akkreditering her sidste uge, og vi sådan skulle godkendes, at vi også gør det, som vi nu skriver, vi gør. Ja. Og der er en hel masse lidt om, hvordan opbevarer man medicin, hvad gør man, hvis der er noget, der er defekt, og sådan at alle gør det samme. Okay, sidste. Så er også udlært derude, så er jeg efterfølgende blevet ansat. Vi har kørt sammen i et år. Til februar? Til december. Okay. 1. december. Nej. Jamen så går man på skole i Esbjerg. Og uddannelsen veksler mellem, at man er på skole, og så er man i praktik på stationen, hvor man så har nogle forskellige mål, man skal nå for hver praktikperiode. Og det der med, kan man der er selvfølgelig noget rent skole med sådan noget læsefærdigt, du skal lære om det her medicin, og så bliver man så uddannet assistent. Der er uddannelsen ved det om, så assistenten forsvinder, så når man er færdig, så er man uddannet behandler. Og det synes jeg egentlig også giver god mening, for dem der bliver færdige som assistenter, de er knivskarpe, altså. De der 2 år, lige knap 3 år, det tager. Der er folk, de er rigtig ivrige, og man får fyldt noget i rygsækken, og de vil rigtig gerne. Så det giver rigtig god mening. Men som det ser ud lige nu, bliver man uddannet assistent, og så skal man køre, men de siger 2 år, før man bliver indstillet til at blive behandler. Ja, så væksten mellem skole og praktik. Men ud af de der knap 3 år, der er man cirka 1 år på skole, og resten af tiden er praktik. Skolen foregår på VUC, eller EUC i Esbjerg, som simpelthen har hele væggen, som er ren bedre uddannelse. Og så på Social- og Sundhedsskolen i Esbjerg også. VUC, eller EUC, ikke så sjovt. Går på socialskole, det var rigtig godt. Det er så den vej, du har taget? Det er den vej, jeg har taget. Jeg har været voksenelev, jeg har været i forsvaret før, og så jeg startet efter jeg var 25. Ja. Men man skal også være 21. Man skal være 21 for at starte. Ja. Men hvornår fandt du ud af, at du så ville? Jamen, det er jo så de her knap 11 år siden, der havde jeg sådan, jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg ville noget andet, men jeg vidste ikke hvad. Og så var jeg ude og køre med en kammerat. Som på dengang boede jeg i Aarhus, og så var jeg ude og køre sammen med dem på en natvagt. Det kan man ikke længere, det kunne man dengang. Og der tænkte jeg bare, det kunne jeg godt lave. Det kunne jeg godt tage mig på. Men arbejdstiderne, kan de ikke godt være lidt træls? Jo, man kan sige, nu er jeg jo væk 24 timer, men så er jeg fri de næste 3 dage. Så det opvejer hinanden lidt, synes jeg. Jeg var ikke særlig god til, da jeg kørte i Aarhus, hvor jeg kørte sådan 12 timers vagter, hvor man kørte 7-19, 7-19, og så 19-07. Den der 19-07 i Aarhus, den er altså ikke særlig, synes jeg ikke er særlig sjov. Så på den måde, man er nødt til at melde fra til nogle ting og sådan noget. Men sådan som vi kører nu, der har jeg næsten altid nogle kolleger, jeg kan bytte med. Okay. Enten kan bytte en vagt frem eller en vagt tilbage. Så det. Så du føler ikke, du ofte sådan en speciel? Altså nu er min dreng til noget karate i den her weekend, hvor jeg også selv er træner, og det ville jeg da egentlig godt have været sammen med.
Ja. Men så på den måde, der er man nødt til at vælge noget fra. Yes. Okay. Men mange af de opgaver, man kommer ud til, kan det godt være meget psykisk? Jo, det kan jeg. Det er sådan meget normalt at sige, I må børnene også komme ud og se noget grimt. Jeg tror bare, at det som du synes er grimt, og det som jeg synes er grimt, det er to vidt forskellige ting. Fordi hvis der er sådan, vi kommer ud til en bil, der er koldt sammen om træerne, og der sidder nogen inde i, som er kommet til skade, så har man sådan en, så kommer man frem, og bliver sådan meget professionel. Man har sådan, man kan gøre noget. Sådan lidt et spørgsmål om, okay, er der nogen af dem, der er livsfarligt kvæstet? Dem skal vi have ind og i gang med at arbejde med. Hvordan får vi frigjort den fra den her bil? Det er også typisk sådan noget, hvor vi kommer ud, så siger jeg, det her, det er en, der er hårdt kvæstet, vi skal have ham hurtigt ud. Og så siger brandfolkene, okay, kan vi gøre sådan og sådan og sådan. Det er de jo så uddannet til. Det synes jeg fordelen med den måde, jeg er uddannet, det er, at jeg egentlig også er uddannet brandmænd, så jeg ved godt, hvad de laver i forhold til den nye. Det giver lige sådan en lille slip. Men der har jeg sådan lidt, der kan jeg gøre noget, også selv hvis folk, de nu dør, de dør alligevel. Altså der er nogen, der kører galt, uanset om det er mig, der på arbejde, eller alle mulige andre. Det tror jeg, det er vigtigt, men sådan ligesom få indstillet sig på det. Og nogle gange så prøver vi også at redde nogen, som vi arbejder med, og nogle gange vi arbejder med en lang tid, og så dør de alligevel. Men det var de, havde vi gjort, uanset om vi havde gjort noget eller ej. Til gengæld kan vi nogle gange redde nogen, som ikke var blevet reddet, hvis vi ikke gjorde det. Det, som jeg synes er hårdt, det er for eksempel at køre en kræftpatient på hospice. Hvad siger man lige til dem? God bedring? Nej, den går ikke vel. Altså, det er noget helt andet. Selvfølgelig kan billederne af folk, der er kvæstet, godt være grimme, men det synes jeg, man kommer ret hurtigt over. Så er det også nogle gange fødsler. Det er jo meget fedt. Så det er sådan lidt fra vugge til gavn. Ja, okay. Men har følt du så ikke sådan opbygget sådan psykisk, så du kan gå videre til den professionelle maske på? Ja, og jeg tror også, man skal også passe på, at man ikke bare tager en professionel maske på. Og, altså, sådan lidt sammenlignet med, at man har sådan en rygsæk, der kan være så meget i, og hvis man bliver ved med at sådan, når man har været på en tur, man så snakker med sin marker, eller hvis det har været rigtig, rigtig grimt, så er der nogle gange sådan en diffusing sammen med både for eksempel brandfolk, politi, og så vores områdeleder, hvor man sådan ligesom snakker igen, og så er det sådan, så fylder det ikke så meget, og hvis man husker at gøre det, så tror jeg, man kan være her rigtig mange år. Hvis man ikke gør det, så tror jeg, at på et eller andet tidspunkt, så bliver rygsækken fyldt, og så får man lige pludselig dårligt. Ja. Men også fysisk kræver det meget fysisk, fordi jeg har læst, at man skal igennem en fysisk test. Jamen, altså der er sådan en fysisk test, og man kan sige, i hverdagen, i 90% af turene, der kræver det ikke sådan en hel masse fysisk. Men den dag, hvor du skal have 150 kilo ned fra første sal på en smal hønsetrap, så er det altså ret nok, at man har noget fysik. Og så skal man også tænke på, at der er jo egentlig på ingen måde tid til at varme op. Det går lige fra sidde i lænestolen eller ligge og sove, og så 120 sekunder senere, der skal du være kørt ud af døren, og så kan du risikere, at det er lige rundt om hjørnet, og så bare på. Så på den måde, jeg kan se, når jeg kigger på nogle af mine ældre kolleger, som sådan fylder lidt mere i landskabet, der tænker jeg, det må være hårdt. Jeg har i hvert fald sådan en hjem, i hvert fald godt være i. Det vil ikke være i sådan, at du kan gennemføre nogle egen eller sådan, men almindelig god fysisk form vil være altid en fordel. Ja, okay. Men når du så bliver kaldt, hvad går så gennem dit hoved? Og jeg tror, det bliver sådan meget praktisk. Den første praktiske ting, det er, at i dagtid, der har vi 90 sekunder fra min radio, som står inde i stuen. Fra den biber til vi faktisk skal køre, der har vi 90 sekunder. Og om natten har vi så 120. Så det bliver den første opgave, det er sådan lidt, nu skal jeg ud af fjerde. Det skal gå ret tjept. Og så kommer ned, så er der sådan en dataskærm, hvor der er en kort beskrivelse. Når der kommer et 112 opkald ind, så sidder der en sundhedsfaglig, der tager imod, som sådan, ligesom spørger ind til, hvad er det egentlig, der lige skal løse? Trækker det der?
hvis de vågner, har de ondt, er det brystsmerter, og hvis de har brystsmerter, hvor lang tid er det stået på, er det noget, du har gået med i 3 uger, og nu kommer du i tanke om, at jeg må nok hellere komme på sygehus, eller er det noget, der er kommet inden for den sidste halve time, og du har det rigtig, rigtig skidt. Sådan lidt at få scannet det igennem og sige, okay, hvad er det, jeg kører til? Hvor er det, vi skal hen? Nogle gange så, den bil her, vi dækker sådan lidt fra Ans i Ans-Rødkærsbro i den ene ende, og så til Karup, København i modsat ende. Så hvis vi skal køre til Karup, så har vi jo de der 12-15 minutters kørsel. Så kan man sådan ligesom, så når man egentlig at falde lidt ned igen. Husk dengang jeg lige var uddannet, så var sådan lidt bare, det hele lidt bimler, og så havde man adrenalin kørt. Nu sådan har jeg det ikke længere. Nu er det sådan lidt, nu skal vi ud, og det bliver så meget praktisk. Hvad er det egentlig, jeg kører til? Mange gange så kan folk jo have fortalt, det kan være, at det er en mand eller en kone, der ved en hel masse om deres ægtefælles sygdomshistorie. Så det er lige før, at de beskriver både nedgroede tårnegler og alt muligt andet, og fortæller, at de er hjertepatienter, men i virkeligheden så er det faktisk, at de ligger med en snorkel vejrtrækning af bevidstløs, og man har en mistanke om, at de har en blodprop i hjernen. Så det er også sådan lige med at få skilt, hvad er det egentlig, jeg tror. Så jeg har en idé om allerede, når jeg går ind ad døren derude, hvor skal jeg hen af, og så lynhurtigt få lavet sådan en primær vurdering af, er det her en patient, som er livstruet her nu, eller er det en, hvor jeg sådan lige kan puste ud og sige, okay, nu undersøger vi det så ordentligt. Fordi nogle gange så skal man jo bare nærmest samtidig når man kommer ind ad døren, være i gang med at arbejde, og andre gange så kommer man ind, så har man så lidt bedre tid. Du snakkede før om en kræftpatient, altså fødsel, hvad vil du sådan sige, er den bedste oplevelse, du har været inde på? Den bedste oplevelse, det er fødsel. Det synes jeg. Det er også fordi det er så atypisk. Altså. Det er jo glædeligt, og ofte så kan man sige, at gravide kvinder, der føder i ambulancen eller føder derhjemme, det går bare godt. Det kan godt være, at man ikke lige tænker, hold op, plejer det her ikke at være inde på et sygehus, og der plejer at være sygeplejersker og læger og alt muligt andet, sådan jordmøder lige rundt om hjørnet. Men man har født børn i flere millioner år, det er nok det med. Så det synes jeg, det er en fed oplevelse. Det er også en fed oplevelse, når det er sådan, at man har været til et eller andet, og om det er en hjertepatient, der havde en kæmpe blodprop, eller om det er en der kører galt. Hvis man nu kan møde dem, står nede i brusen af en og så møder dem. Altså, det er sådan, så det er fedt. Det er sådan ligesom en belønning, for der er jo egentlig ikke nogen, der kender. Sådan generelt så er der ikke nogen, der kommer og siger tak. Det er sådan lidt, ja, fint, og næste tur. Så. Men hvad er så den værste oplevelse? Altså nu sagde jeg jo godt nok, at det værste, jeg synes, det er egentlig, hvis jeg sådan skal vælge enkelttur, så er det sådan den der transport af en, jeg ikke kan gøre noget for. Og så er det egentlig lidt lige meget, hvad de fejler. 2013, der havde jeg rigtig mange trafikuheld. Så der fyldte det meget for mig. Jeg var faktisk så uheldig, at der var på regionsplan, så var der 28 trafikdrab i Region Midt, og jeg var med til 9. Så det havde jeg fra starten af marts måned, og så indtil jeg gik på sommerferie i starten af juni. Og der til sidst der havde jeg sådan lidt, at når jeg mødte ind om morgenen, jeg var ikke ked af at møde ind, jeg var heller ikke bange for at møde ind, men jeg havde sådan lidt alt andet end trafikuheld. Så lige der fyldte det meget, og det var egentlig fordi det havde været nogle altså det er meget at have 9 trafikdrab i moderne biler og sådan noget. Så der fyldte det lidt, og der havde vi måske fået snakket nok om. Så sådan årsmæssigt, så er det nok det værste, men enkelt tur, så vil jeg stadigvæk sige, at den der hvor jeg ikke kan gøre noget for folk, det er så lidt. Ja. Men hvad synes du er det bedste ved at være? Det er sådan lidt floskelværdigt, men det er det her med, at man egentlig gør noget for nogle andre. Jeg tror ikke, det er ikke anderledes, end når skolelæreren siger, at når det er sådan, at jeg har haft de her unge mennesker til eksamen, og det er gået godt, eller man har flyttet nogen, så det er nøjagtigt det samme her. Det er, at når det er sådan, at man har afleveret
folk på sygehuset og kigger på sin marker, og man sådan kanel, og så vil jeg sige, det gjorde sgu godt. Vi gjorde det, der skulle til, og folk fik den rigtige behandling, vi kørte den det rigtige sted ind, og hvis vi efterfølgende, vi får ikke nogen tilbagemelding af, hvordan er det gået folk, når de kommer på sygehus. Så det er sådan lidt, nogle gange så spørger man, men man har egentlig ikke ret til at få noget at vide. Men det er rart, når der er en, der selv lige ikke og siger, det var godt set, det var det rigtige i år, og får dem det rigtige sted. Okay, det var sådan set, det jeg ved. Ja. Så den gang jeg blev udlært, så det her jo 10 gange. Jeg har fået en bil, hvor der er generelt hvad det vi skal herude. Der er der sket meget mere. Dengang jeg blev udlært, der var det meget, at man læssede, og så kørte man hurtigt ind. Vi sagde som lidt for sjov, at det der reddede folk, det var diesel. Og det var det nok også. Jeg har været reddet i 10 år. Og der er egentlig sket, der skete ret meget. Vi har fået noget nyt udstyr, vi har fået en hel masse mere ny medicin. Det medicin, som vi bruger, er ikke særlig meget anderledes end det, her på Jensen kan få ordineret til at selv tage derhjemme. Forskellen er bare måden, vi bruger det på, hvor vi bruger det i nogle andre situationer. Så I behandler mere nu? Vi behandler mere nu. Det er også derfor mange gange, så kan man godt se, så kommer der kørende en bil, babu, holder stille, man går ind, og så ser man folk, de kommer ud. Må vi ud med folk, som ligger på gården, lukker døren her, og så holder vi stille i 20 minutter. Og det er simpelthen fordi, at der behandler vi, og så det hele er gået sådan, for eksempel, hvis man har mistanke om, at de har en blodprop, så tager vi et EKG, og vi kan tage nogle blodprøver, som vi sammen med EKG'et, eller som vi kan analysere herude. Nøjagtigt nogle af de samme, som man tager inde på sygehus. Og når det er sådan, at vi så har analyseret dem, så har vi sådan en ret god indikator for, om man har eller ikke har en blodprop. Det er sammenholdt med det her billede af hjertet. Og det betyder så at finde ud af, hvor skal man køre hen. I mit område her, der kører vi jo rigtig mange til Viborg. Men hvis man nu har sådan en kæmpe stor blodprop, hvor man skal operativt ind og sætte en stent ind eller sådan noget, så skal vi til Skype. Okay. Så derfor bliver det sådan noget med, at vi tager det her billede, vi tager den her blodprøve, vi er lige nødt til at have et svar, og så sender vi det til de respektive sygehus, og så ringer lægen tilbage, og så sidder vi og snakker om, hvis det nu er en, der er kendt hjertesyg, så har de måske noget, de kan gå ind og slå op og så sige, jamen prøv at det her, det kan godt være, det ser farligt ud, men det er de kendt med, det har de haft i 10 år. Ingen problem. Det kan godt være, man kan sige, jamen sidste gang de fik taget det her EKG, der så det sådan ud, og nu er det blevet værre. Okay. Så meget af det er blevet sådan noget med at lave en primær vurdering, og så lave en sekundær vurdering, og så sådan ligesom finde ud af, okay, hvad er det egentlig folk, de fejler, og kører dem det rigtige sted hen første gang. Okay. Og det er måske også det, der forsvarer lidt nogle af de her sygehuslukninger og sammenslutninger og sådan noget. Det er, at vi vil hellere køre folk til den kirurg, hjerne, whatever, neurolog, som kan, der hvor de arbejder meget med det, i stedet for før, hvor man ordnede lidt en blodprop, så ordnede man 3 om dagen i Viborg. Man lavede 25 i Aarhus, ikke? Altså, hvem er bedst? Det er nok dem, der har det mest. Ja. Så. Men det er sådan lidt bare lige nu sprang vi lidt ind i det. Ja. Har du forberedt nogle spørgsmål? Ja, det har jeg faktisk. Altså, jeg ved ikke, om der er noget ved at se en hel masse forskellige udstyr. Det er ikke sådan, at man kan lave en hel masse med det nu her, hvor det er offline. Nej, det ved jeg ikke, om det er så. Nej, det er mere sådan selve. Ja, skal vi ikke komme på så?